God eftermiddag, siger vi nu. Klokken er 15, og vi sender her i fjernsynet. Vi indleder med en udsendelse, der er lavet i båndværkstedet. Vores program i aften er lavet af Jonna Johansen fra Dybvad. Udover at undervise i folkeskolen, bruger hun al sin fritid til at aktivere andre gennem sang og musik. Jeg vil male dig en blå, med en solskinstribe på. Vælger lyset frem for skyggen. Giv mig så lidt på fyrryggen. Tro på alting, selv på lykken. Jeg vil male dig en blå. Alle mennesker går rundt med en lille sangfugl i brystet. Det er så bare spørgsmål om at lukke munden op og lade den slippe ud. Ingen har betalt for deres stemme. Sangen er blevet mit liv. Jeg bliver glad af at synge. Nogen kalder mig en klovn, men så er der andre, der siger, at det er også helt fint, fordi en klovn, det er en, der gør andre mennesker glade. Men når jeg gør alle de ting, jeg gør, så skal man bare vide, at der mange gange ligger en alvor bagved. Børn holder op med at synge. Først og fremmest, fordi de voksne ikke synger ret meget. Spørgsmålet er bare, hvornår børnene får munden lukket. Hvornår er det, de holder op med at synge? Hvornår er det, det ikke er ind mere? Før i tiden var det for det meste læreren, der bestemte, hvad vi skulle synge til morgensang. Og det var salmer og sådan noget. Men så kom vi i elevrådet med et forslag om, at vi kunne synge nyere sang, som for eksempel Kim Larsen. Men det synes læreren ikke rigtigt i starten, at det var noget for et morgensang. Men så kom de med til sidst, og nu synes de, det er meget godt. Rytme er vigtigt for børn. Allerede i de første klasser, der får børnene at vide, at det er om at gøre at tie stille og holde op med at sidde og synge. Man kan ellers tit høre børn, der sidder og siger, 2 og 2 er 4, og 4 og 4 er 8. Ja, og når naboen så hører det, ja, så gør han eller hun det jo også. Men det er der ligesom ikke noget, der hedder. Man skal sidde og regne for sig selv. Man skal i hvert fald prøve at være stille med alt det rimer i. Om det ikke kunne være lige så godt at synge i regntimerne. For det er da unaturligt med al den ro. Ja, man kan da godt forstå, at børnene ligefrem bliver bange for at tabe en blyant.
hvis man er nødt til at bo i hver sin lille celle, hvad mange af os jo er, så er det utrolig vigtigt med fælles oplevelser. Men hvad er det, vi gør? Jo, vi forærer vores børn fjernsyn og walkman, så de kan sidde helt alene og få musikken serveret. Jeg har hørt, at årets julegave er en rockdukke med egen musikvideo til. Jeg tror simpelthen, at børnene lidt efter lidt mister troen på sig selv, mister lysten til at lave deres egne sange og musik. For det er så let at gå hen og trykke på knappen. Salty Dog Blues. Her er vi i den 6. klasse, hvor jeg arbejder. Og det er klassens time, vi er i gang med. I klassens time er det meningen, at man skal klare alt, lige fra færdselsundervisning til de problemer, børnene har. Vi har valgt også ind imellem at bruge timen til at danse i. Ja, for hvornår skulle vi ellers gøre det? Musik er jo hævet ud af skemaet til fordel for det, nogen kalder vigtigere fag. Børnene oplever en masse ting, de har brug for at komme af med. Så bliver musikken så vigtig, for det er ikke altid ord og regnestykker kan udtrykke det, man føler. Kom ind.